Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag sidder vi inde på Crime, og vi skal lige høste vores farm. Det er jo altid godt, at man høster sin farm. Og så har vi da lige en armor, vi skal på. Sådan. Men jeg skal da lige vise jer det her. Bum bum. Og bum bum. Og det her. Prøv at se. Det her. 54 jernblokke. Det skal vi da helt sælge med det samme. Det kommer vi til at tjene mega mange penge på. Kul kan komme herop. Og så prøver vi det lige hurtigt hen. Og så kul, det kan vi ikke sælge. Jep. Ordre ind i minen. Nederen. Der kom item range på. Det var 55. Jeg fik den. Lige gratis stjerne. Der er en vagt på, så derfor har jeg ikke armor på. Men hvor er kulstedet, det her? Bam, bam, bam. Sådan. Så skal vi oversælge det her jern. Men jeg gør lidt det her. Sådan der. Lige her. Så tager vi. Eller vi tager lige det her hurtigt op. Bum. Så er det bare med at sælge. Sådan der. 117.000. Jeg nærmer os det 250.000 til at gå op. Det der, det er flot skin. Det er et flot skin. Men jeg har lootet til mig selv. Sådan, så er vi inde ved vores celle. Eller det er næsten det her. Ja. Har vi ikke et eller andet. Vi lige se om Black Market, det er åben for. Eller ikke åben, men lige se om der ikke er, om vi kan komme derned. Tasha, hun må nemlig ikke optage os med armor på. Så er hun her i nærheden. Der er ingen, der ser os løs. Kom. Her. Så er vi nede. Hør bare, så vi kommer hen. Ikke nogen, der kan jo godt gøre. Hvad er det næsten gør? Der har ikke været nogen. Så flækker vi dem. Boom. Det var der ikke. Der var det heldige. Sådan. Tjener vi ikke så mange penge på, så nu henter jeg lige mit mine ting. Eller i hvert fald halvdelen mit stykke. Og så skal vi sælge. Og så får vi en masse penge. Der er Tasha. Tror jeg, det man udtaler sådan. Lad os se her, hvor mange. Der er en diamond på. Og det her. Ham har jeg nemlig lavet skin til ham. Det er jeg nemlig rigtig glad for. Men jeg render lige hurtigt hen til min celle. Lige her. Gør vi sådan her. Jeg har nemlig ikke lyst til at løbe med det hele. Sådan der. Spawn.
Og den der. Så hvis der er nogen, der dræber os og ikke har en sukkerarm, så kan de ikke bruge det til noget. Og hvis de heller ikke ved, hvor black market er. Ej, Tasha, hun er lige min. Vi får alligevel. Der er vel ikke nogen her. Ja, det er nogen, der skal til black market. Ind i den. Sig ham, at han har nogle ting. Gud, hvor er det henne? Kom ind. Slå. Nu ser vi lige, om han kommer. Hvor er han hen? Jeg så ikke, hvor han gik hen. Det gør sådan her. Hvis nu skal komme igen. Godt, han afsløret, hvor han var. Nå, han har ikke noget på sig. Nå. Vi kan ikke komme til spawn. Jeg er Divax, så bare sig til, når spil spawn. Jeppe har lige været i byen. Sådan der. Prøv at tage herude siden. 250.000. Så er der ryddet til at række op. Ja. Så næste episode, der gør vi derop. Lige håber på, der er nogen, der vil dræbe os. Sådan der. Fuck Max. Han er stadig lige så flot som sidst. Op til min celle. Og så slår jeg den her dejlige video af. Så tak fordi I så med. Husk at smide et like og en comment, hvad I synes om den her video. Og så ses vi i næste episode. Bye bye.